Velkommen til, hvad der formentlig bliver den aller sidste episode i den her serie. Det er nemlig Lukaku's Adventure episode 12. Som I kan se på skærmen her, så har vi holdet med Gullini, som er den absolut eneste og sidste guldspiller. Det vil sige, at normal guldspiller, vi mangler at skifte ud til en rare guldspiller. Alle andre er rare, og lige så snart vi har bare enten scoret et mål, lavet det sidst med Lukaku, eller vundet en kamp, så kan vi opgradere Gullini, hvilket betyder, at vi er færdige med serien. Så I kan se her, vi fik faktisk opgraderet hele vores forsvar i sidste episode, det var insane. Håber, det kan hjælpe lidt på det. Jeg tænker faktisk ikke, der er så meget andet for, end at vi selvfølgelig bare skal ind og spille den første kamp i den her episode. Og som I kan se, mine damer og herrer, så har vi holdet, som vi står overfor her. Og det er, for en gang skyld, ikke Kimpembe og Varane i forsvaret. Let's fucking go. Hvor er det bare lækkert at se. Ah, det er en god bold. Ah, jeg fucker også op der. Igen, jeg ved ikke, er der nogen, der har det problem? Jeg synes generelt, det er utroligt svært med player switching i FIFA 22. Jeg har aldrig nogensinde haft så stort et problem med det før. Jeg sidder og prøver at skifte til sådan en dansk spiller, der står tæt på spilleren. Det fungerer ikke rigtigt. Jeg synes, det er lidt træls. Det er godt lavet af Kai Havertz. Tag den med her. Lukaku er der. Oh my god, Lukaku. Det var tæt på. Oj. Oj, lol. Come on, Lukaku. Ja, okay, det er en afslutning. Så skal han da bare have den, Lukaku. Det skal han da i hvert fald. Han er løbet. Keeperen kommer ud. Lukaku tager den ned. Afslutning med venstreskøjten. Ah, igen der. Jeg synes faktisk, det er utroligt, hvor ringe hans afslutninger er, Lukaku. Keeperen kommer ud her. Oj, Gullini, det er så godt taget, det der. Det er så godt taget. Det er godt spillet det her. Pogba til Lukaku. Afslutning der, Lukaku. Come on, man. Der var den. Hermed kan vi officielt sige, at serien er færdiggjort. Hvor er det lækkert. Godt at spille hele vejen igennem. Det går stærkt. Lukaku får den. Han sætter den i kassen. Hvilket betyder, at vi efter den der kamp kan gå ud og købe vores målmand. Det var sgu lækkert med det mål, at Lukaku var. Ved I, hvad der også er lækkert? Det er vores sponsor, Eneba.com, mine damer og herrer. Ja, jeg vil lige bruge det næste minut hurtigt på at fortælle jer omkring Eneba.com, som selvfølgelig som altid sponsorerer videoer på den her kanal her. Eneba er egentlig bare en hjemmeside, hvor du kan købe alt muligt til spil. Både til PlayStation, til computer, til Xbox, you name it. De har det hele, du kan købe generelt, altså fulde spil. Du kan også købe ting til spil, diverse udvidelsespakker, du kan købe ekstra ting til spillet, basically. Så vi kan se sig an på hjemmesiden her, de har en masse, de har endda nogle flash deals lige pt, som kører, som også er super lækkert. De har et winter sale i gang, der kører de næste 5 dage, så ja, jeg kan stærkt anbefale at handle inde ved Eneba.com. Jeg gør det selv, når jeg køber mine FIFA points osv., men det kan også være med alle mulige andre ting, I kan se, der er masser af ting at vælge imellem heroppe. Jeg får også deres spørgsmål tit, men det skal selvfølgelig nævnes, at Eneba er et 100% legit. Jeg har selv som sagt handlet der før, og deres Trustpilot score er også utrolig høj. Jeg kunne aldrig finde på at reklamere for noget her på kanalen, som er noget scam eller sådan noget. Altså bare roligt, I kan trygt handle ved Eneba.com. Hvis I bruger koden KrauseFIFA ved checkout, så får I 3% rabat. Det er ikke det bedste, det ved jeg godt, men det er mere det med, at hver gang I bruger min rabatkode, så støtter I mig direkte. Så det er mere sådan, for min skyld, hvis I vælger at gøre det. For det sætter jeg i hvert fald utrolig stor pris på. Så ja, der er en link til dem nede i beskrivelsen, som altid. Endnu en gang bare tusind tak til Eneba for at sponsorere videoen her på den her kanal. Anyways, lad os bare komme tilbage til Lukaku's Adventure. Sådan der, så er det Sara. Helt fri ude på kanten. Ja, det var et Ronaldo-chop, men okay. Fint nok. Oj, vi skulle. Okay, det er så et rigtig klamt mål, vi scorer med Havertz. Vi tager det. Jeg ved ikke, hvad fanden Sara har lavet. Jeg trykker legit skudfinte for at lave et Ronaldo-chop. Og så står han bare og laver ikke en skide. Vi scorer så alligevel. Super heldigt. Vi tager det da gerne. Ej, det er godt spillet. Fair play. Fair fucking play, det er godt spillet, det der. Det skulle da godt lade det der. Havertz. Oj, han får afslutning af sted, Kai Havertz. Med højre skøjten og det hele, mand. Hold da op. Det var bare sådan overhovedet ikke det, jeg parrede den hen, men fint nok. Åh, det skal han selvfølgelig score på. Jeg brækker mig. Det er godt taget. Vi kan ikke nå at komme først på den. Hold da kæft, det gjorde vi ikke engang, han brændte alligevel bare. Men hvordan, altså hvad er det også at finde, jeg laver? Jeg peger den bare sådan i stik modsatte retning. Han vælger bare at give den til modstanderen.
Okay, den får vi da lige fat på. Lukaku her med venstrebenet. Hvorfor ikke prøve igen? Det er utroligt, hans afslutninger er pivelendige mange af gangene. Oj, lol, den havner til Lukaku. Jeg aner ikke, hvordan den her bolden havner til Lukaku længere. Her har jeg parret den anden på. Lige ved, vi gør det til 3-2. Oj, den får vi lige fat på. Så er det aller sidste mulighed, hvis der skal ske noget. Når vi så ikke, kan han få en afslutning på kampen her? Kan vi heller ikke? Kan vi nå det? Kan vi nok ikke? Det kan vi desværre ikke. Bliver flottet af her 2-2. Det er godt nok en venskabskamp. Så egentlig går den i forlænget spilletid. Det er for værligt. Det magter jeg ikke. Så vi går bare ud. 2-2 bliver kampen her. Det er så ja, igen. Hvis jeg havde spillet Division Rivals, så havde den selvfølgelig bare blevet 2-2. Så det er lidt mere sådan. Det er lidt mere sådan, der den ligger, at jeg spiller kun de der 90 minutter. Og det har jeg gjort hele serien. Der er også andre gange, hvor jeg har spillet uafgjort i de her venskabskampe, hvor det også bare har givet, hvad hedder det. Altså hvor jeg også bare har gået ud af kampen, hvis den er blevet uafgjort efter 90 minutter. Det er derfor, vi gør det. Anyways, vi skal have udskiftet vores sidste spiller. Det er Golini. Farvel og tak. Honestly though, Golini har været insane, sådan klar i det seriens højdepunkter. Hold nu kæft, han har været vanvittig til tider. Så den skal han have, den skal han have. Og man kan jo sige, fra en Tottenham målmand til den næste. Jamen, mine damer og herrer, byd velkommen til den sidste spiller ind på holdet, som er Hugo Lloris, Hugo Lloris, hvordan du end siger det. Jeg er egentlig glad for, at vi fast får ham i sidste kamp i den episode, for jeg aner ikke, hvordan du udtaler hans navn. Så hvis det var, jeg havde fået ham sådan i starten af serien, så skulle jeg sidde og ja, ikke blive ved med ikke at kunne udtale hans navn sådan flere episoder i streg. Nu kan jeg nøjes med kun lige at sige det i en enkelt kamp, fordi der er en enkelt kamp tilbage. Selvfølgelig, vi fortsætter med at spille de her to kampe per episode, og også fordi, så får vi ligesom en fin afslutning med holdet. Om vi vinder eller taber, det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Det er bare lige for at få en kamp, hvor holdet er, hvad kan man sige, komplet holdet er, som det skal være. Så lad os da bare komme i gang med det. Og samtidig kan vi sige, det allersidste hold, vi står overfor. Okay, vi får lige shit et hold. Oh my. Det er sit hold egentlig. Man kan sige, vi får lige, jeg skulle lige sige, kan vi lige få en sidste smag på Kimpembe og Varane? Vi får Varane. Det er det, man må nøjes med. Sådan er det. Okay, godt spillet. Come on. Pogba. Afslutning herudfra. Pogba. What a golazo. Golazo. Og sidst af Lukaku. Så hey, der er en upgrade. Hey. Ah. Og lige at få den fældet igennem. Oh my, okay. Okay. Hallo? Det er sådan tre gange i streg, jeg straight up bare. Tre gange i streg, jeg straight up bare takler ham. Han er bare sådan, nej, jeg har stadig bolden. Okay, fint nok, mand. Pogba her. Afslutning udefra. Oh my days. Oh my days, Pogba. Hvor kommer det fra? Hvor kommer det fra? Så kommer han selvfølgelig ud, han laver lige en bobs. Let's go. Hold kæft, det er godt lavet. Den skal vi lige igen. Den skal vi lige igen. Det kunne vi så ikke få. Okay, fair nok. Anyways, det var sgu to gode mål af Pogba nu. Okay, ved du hvad? Nej, er det Pogba hattrick? Er det Pogba hattrick? Hvor kommer det fra? Hvor fanden kommer det derfra? What the fuck? Hvorfor? Jesus Christ, det er scary, det var tæt på. Hvor, hvad, ja. Ved du hvad, big up Pogba. Jeg aner ikke hvordan, men vi tager det. Hold kæft, det er godt. Øj, det er ellers lige ved, den der takling faktisk fungerer. Godt spillet af min modstander. Okay, hvorfor går Joe Gomez ikke ned i glidende takling, når det er jeg trykker på? Oh well, anyways. Oj, oh my god, lol, pop. Jeg, altså det der, det var så, altså man kan sige, 300 mål har faktisk været banger alle sammen, sådan virkelig godt opspillet, eller gode langskudsmål. Altså det der, det er jo bare så Zaha, der lige tryller ud på kanten, og Pogba, der bare står på rette sted på det tidspunkt. Det er som at se Landing Party sin prime i hvert fald, det er helt sikkert. Det er godt lavet det der, oj, en afslutning ellers af Zaha. Ej, okay. Hvordan fanden? Hvordan kommer han igennem der? Hvordan kommer han nogensinde igennem der? Hvordan? Okay. Okay, ja, yeah, whatever. Fucking til grin, han får det mål, men sådan er det. Lukaku, afslutning der. Hold da kæft, der var knald på.
Oj, Lukaku. Oh my god, det kunne altså være fint, hvis han lige fik et mål her i sidste kamp, men oh well, godt afspil endnu en gang. Jamen, det er så fint. Det er godt spillet. Rafinha. Ja, hvorfor ikke bare løbe? Hvem har vi der? Lukaku. Det var til Lukaku, men Pogba får den i stedet for. Og Pogba har scoret 5 mål i en kamp. Altså, jeg har slet ingen, jeg har slet ingen ord for, hvor ekstremt det faktisk er. Altså, hvad fanden? Jeg kan slet ikke. Jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt. Hvordan fanden kan det lade sig gøre? Også bare fordi afslutningen var elendig. Altså, jeg trykker egentlig, for han skal afslutte første gang med højreskøjten. Han vælger sig at tage den til sig, lave sådan 2 træk, og så skyde med venstrebenet lige på mål. Men ved du, det går ikke alligevel, vi tager det, men altså, hvordan fanden er det muligt, det der? Come on, Lukaku. Det er nu. Det er nu, Lukaku. Ja, come on, man. Det kan ikke. Oh my god, det kan ikke afsluttes på en bedre måde. Pogba, masterclass, 5 basser. Vælger så også lige at lave assistet til Lukaku, der fuldstændig, altså, hammer den op i krogen. Og utroligt, utroligt passende score. Hvad der vel formentlig bliver det absolut sidste mål for os i hele den her serie. Ham, som hele serien handler om, det er ham, der afgør det. Eller afgøre, man kan ikke have kampen bare sådan afgjort allerede efter de første sådan 3 mål, men stadigvæk bare en fuldstændig fantastisk, vanvittig afslutning, vi får her. Og spørgsmålet er ikke bare lige sådan, at vi får bolden, og lige får sparket den ud over sidelinjen en gang. Sådan her for eksempel. Sådan der, så bliver der ført af mine damer og herrer, Lukaku's Adventure. Og i takkerbuk, eller hvad fanden, det ved jeg ikke, hvad fanden man skulle gøre der. Men anyways, ja, det var det. Det er nok det sidste, jeg havde gættet på, der ville ske i hele den her kamp her. Altså Lukaku med et mål og et assist, og Pogba med 5 mål og et enkelt assist. Og både Havertz, Rafinha og Zaha chipper også lige ind med et assist hver. Det der, det var den, jeg kan slet ikke beskrive, hvor perfekt den afslutning var. Masterclass af Pogba, Lukaku der scorede aller sidste mål. Altså det kunne jo bogstaveligt talt ikke blive bedre. Og endnu en gang, mine damer og herrer, det her det var altså serien. Det her det er det endegyldige hold, som vi ender med at have med. Hugo Lloris på kassen, Kyle Walker, Rüdiger, Gomez og Alex Tellesen i forsvaret. Vi har Pogba, Havertz og Rodri på midtbanen, og så har vi Rafinha, Lukaku og Zaha op i angrebet. Lukaku, the man himself, man kan sige, hans stats kan vi ikke rigtig bruge til så meget, fordi ja, jeg packede ham som untradeable, så jeg var nødt til at sælge den anden jeg havde. Så brugte jeg den untradeable jeg havde i en SBC, så jeg var så gå ud og købe ham igen fra ny, som I kan se, for 22k. Og jeg har kun spillet venskabskamp med ham siden i de sådan par episoder jeg har brugt ham i, så derfor så kan vi ikke se nogen stats på ham overhovedet. Så jeg aner faktisk ikke hvad Lukaku's stats er. Jeg går ud fra at de sådan er relativt okay, sådan alt taget betragtning i hvert fald. Men ja, anyways, boys and girls, det her det er holdet. Så ja, allerede så kan jeg sige en tusind tak for den støtte, der har været på serien hele vejen igennem. Super fedt at se, at der er så mange af jer, der har fulgt med. Jeg er ked af, at det har været en langtrukken serie, der har været lang tid mellem nogle af episoderne på nogle tidspunkter. Det beklager jeg selvfølgelig, at det skal være sådan. Det er der ikke så meget at gøre ved. Men jeg håber selvfølgelig, at jeg har set med serien i selve serien her lige fra start, og jeg har nydt det. Jeg er der måske er kommet ind midt i serien, også har nydt at se med. Jeg har der set helt fra start til slut. Det er pissefedt. Jeg sætter utrolig stor pris på det. Så ja. Mine damer og herrer, andet så kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder denne video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, se mere. Og vi ses!